Hvad så nu? Hallo? Hej. Så skal vi prøve at finde det sidste. Spurgte Chris. Ja, men han står som away. Jeg har skrevet til ham, men han svarer ikke. Der står nok dag. Ørsøg. Spurgte morgen. Jeg har skrevet til ham, han svarer heller ikke. På lige Preben, hvad er det der deep web? Deep web, det kan man betegne som alt, som der ikke bliver fundet på søgesider. Har du været derinde? Ja, jeg har da været siddet og luret lidt rundt. Hvad er det derinde? Altså, du havde for eksempel en hjemmeside, der hed Silk Road. Der kunne du finde